Syge. Har du det godt? Jeg har det fint. Jeg blev væk op i morges, at nogen der råbte. Sindssygt. Psykiatrisk afdeling. Nå, men det var det. Så ja, hvad den hedder. I dag der skal jeg over og se min tredje hold spil, altså fra min fodboldklub. Og så skal jeg over til Rema 1000, fordi jeg skal over og købe noget. Jeg skal have noget mad. Så det er faktisk det, jeg er på vej til nu. Ja. Turn it up! Step up in this bitch like. Der er faktisk gode nyheder, at jeg skal flytte fra min bolig derfra, og så til en ny lejlighed. Det vil give så meget mere ro, også fordi jeg har min søn, og han ikke skal opleve det der utryghed, som jeg føler, når der sker noget. Så ja, jeg glæder mig til at flytte. Jeg skal flytte her den første. Det er så en mindre lejlighed, jeg skal være i, men det er 1000 gange bedre end at være tryg end den derovre. Så jeg glæder mig helt vildt til at falde til ro, og det hele det er faldet på plads. Så ja. Så har jeg lige spist, og nu skal jeg over til klubben og se tredje års spil. Så venter jeg bare på bussen nu. Så skal den komme om 4 minutter. Først så skal jeg med 13'eren, og så bagefter med turen, som så kører over til tæt på min klub, B52, så skal jeg se tredje holdspil. Det var ikke muligt at nå turen fra busterminalen, fordi bus nummer 13, den kom lidt senere. Den kom lidt for sent. Så, men heldigvis så kører 13'eren tæt på, i hvert fald fra min mor af, Grønlandstorvet. Og så skal jeg bare tage min cykel, som ligger derovre, og så bare cykle over til klubben. Min cykel var der ikke, fordi der er ikke lås på. Jeg har bare lavet som om jeg er låst med sådan en pin, eller metalting. Det kan jo gå imellem i dækket. Ligesom det her. Det der. Jeg tror det er fordi, at den er faldet på plads, så den ikke er låst mere. Så der er nogen, der har taget den. Så må jeg gå til klubben. Næsten ved klubben nu. Jeg tror, det har spillet cirka næsten 10 minutter. Kom lidt for sent. Ikke for sent, men bare som tilskuer. Ja, så er jeg fremme klubben nu. Ikke alligevel. Jeg har min cykel her. Det er helt tomt. From the pain, I just wanna, I know the book, inside kiss, from the pain, I just wanna.
kamp, og kampen endte 3-3. Så er jeg kommet hjem hos min mor, og om cirka halv times tid, så er der Premier League med Liverpool. Lige nu så ser vi Liverpool mod Brighton, og så er min mor. Så har jeg lige set, den hedder Liverpool mod Brighton, og Liverpool til vand 1-0. Så det går godt. Og nu skal jeg tage hjem af, og med bussen, den kommer nok om 5 minutter. Det er lige herude, hvor jeg skal åbne et busstopsted. Så ja. Så er der lige en ting, jeg skal sige til jer. Det er også, min bror, han har også en YouTube-kanal, hvor han laver vlogs. Og jeg lægger ned på description linken til. Du skal nemlig subscribe til ham også. Ja. Jeg er faktisk lige kommet hjem nu. Og klokken er 9. Jeg tror endelig bare, jeg skal slappe af og se en god film eller en serie. Ja, så er det vist det for i dag. Og husk at subscribe til min bror. Han laver også gode videoer. Jamen, jeg tror faktisk, tak for at I kunne se den her video. Og vi ses næste gang. Hej hej.